Explorer reporting. Formålet ved dette forsøg er at finde ud af, om en grøn plante bruger kuldioxid, også kendt som CO2, i lys. Desuden laver vi dette forsøg for at finde ud af, om lys er nødvendigt for, at en grøn plante kan lave fotosyntese, og om en grøn plante optager eller udskiller kuldioxid, CO2, når der ikke er lys til stede. Vi går op i laboratoriet og finder materialerne frem, men først og fremmest skal sikkerheden være i orden. Kittel og briller tages på for sikkerheds skyld i laboratoriet. Vi finder materialerne frem. Det vi skal bruge er 6 fotosynteseglas, engangspipetter, dansk vand, staniol, en tusch, elodea-stilke og bromotumblot. Mange af disse materialer kender I sikkert godt til, men lad os lige gennemgå de 2 sidste ting. For hvad er elodea-stilke og bromotumblot? Elodea-stilkene er stilke fra vandplanten Elodea. Det er meget nemt at bruge, fordi det er let spiser forskellen på hormonskift, og så fordi der også er en højere til det. Vi bruger bromotumblot, fordi det er en svag indikator for hormonskifte, og fordi det også kan vise, at der er CO2. Og så er vi i gang med forsøget. Vi starter med at mærke fotosynteseglassene med tallene 1-6. Herefter fylder vi alle glassene halvt op med BTB. Elodea-stilkene puttes i glassene 1, 3 og 5. Herefter er det meget forskelligt, hvad der skal i glassene. I glas 1 og 2 fyldes resten med BTB, så der slet ikke er noget luft, når vi putter låget på. Begge glassene pakkes ind i staniol. Den eneste forskel på de 2 glas er, at der er en elodea-stilk i glas 1. I glas 3 og 4 tilsættes dansk vand, som indeholder CO2, indtil farven skifter fra blå til gul. Farveændringen er som sagt på grund af BTB's indikatorsevner. Når farven er skiftet, tilsættes helt normalt vand, så der ikke er noget luft i glassene, når propperne skrues på. Glas 5 og 6 behandles nøjagtigt på samme måde som glas 3 og 4. Bortset fra at de ikke pakkes ind i staniol, men til gengæld sættes et lyst sted. Vi lader glassene stå i nogle dage, så de har tid til at reagere. Grunden til, at vi pakker glassene ind i staniol, er, at de ikke må få sollys. Og grunden til, at vi fylder dem helt op, er, så der ikke er ilt i glassene. Hvis glassene havde sollys og ilt, så ville de kunne lave fotosyntese, og det vil vi ikke have, at de gør i de indpakkede glas. Det vi vil have derimod, er, at planterne laver en respiration, og det vil bevise, at planterne ikke behøver sollys for at producere energi. Der er nu gået 7 dage, og vi har pakket glassene ud af staniolen, så vi kan se, hvad der er sket. Vi kan se, at glas 1 er blevet mindre blå. Det er fordi, den har lavet en respiration. Da den er mindre blå, er den derfor blevet mere sur, da den har produceret CO2, som er det, der giver den gule farve. Glas 2 er som den var før. Glas 3 har også lavet en respiration, selvom den er mindre gul. Den kraftige gule farve, der kom, var på grund af kulsyren i dansk vand. Da det boblede af, forsvandt kulsyren og lavede CO2 og vand i stedet. Glas 4 er også mindre gul af samme grund. I glas 5 er farven blevet blå fra at være gul. Dette er på grund af, at planten har lavet fotosyntese og derfor lavet vand og CO2 om til glukose og ilt. Glas 6 er blevet mindre gul. Samme grund som glas 4 og 3. Vi kan hermed få formålet at konkludere, at ja, en grøn plante bruger CO2, når der er lys til stede, da den laver fotosyntese. Og ja, lys er nødvendigt for at du kan lave fotosyntese, fordi hvis der ikke var lys, så vil du lave en respiration. Og til sidst, ja, en plante udskiller CO2, når der ikke er lys til stede, da den laver en respiration, hvor den udskiller CO2.